Jeg er i Spanien, nede til præsentationen af Benimar 2022. Og her står jeg med Benimar Mar 481. På forsiden er der ikke sket sådan sindssygt meget, så i den her video, der vil jeg bare gå igennem, hvad der er sket af nye ting. Og hvis I gerne vil se alt omkring 481, der hvor jeg går helt ned i detaljen og åbner køleskab og kører seng op og ned og længt og alt det der, så skal I gå ned i kommentaren hernede, eller nede i beskrivelsen, der laver jeg et link til 2021 modellen. Så det jeg fokuserer på i videoen her, det er forskellen fra 20 til eller 2021 til 2022. Udvendigt har de lavet lidt om på dekoreringen, altså de her klistermærker for at kalde det på godt gammeldags. Den starter i sort, og det er når vi snakker det her North Autocar pakke, der hvor den har den sølvforbil og den kommer med vinterpakke. Det er den der er blevet ændret. Den kommer i den sorte del her, og så går den over i sådan noget Kepler-look hen i enden. Jeg synes, det ser fedt ud. Jeg har besluttet mig. I starten så skulle jeg lige vende mig til det, men jeg synes, det er rigtig, rigtig flot. Klistermærkerne, det er lavet om til, at det er sådan nogle, ligesom man kan mærke, at de stikker en lille smule ud. Altså det her Benny nogen det ser også noget mere eksklusivt ud, så de har simpelthen lige løftet den en lille smule her udenfor. Hernede bag ved baghjul er der kommet en lille detalje. Det har været en lille smule udfordring, når man kørte, at nogle gange, at spildevandstanken, den har en opvarmet spillevandstank, at den der Kranen, eller den, hvor man skal åbne den, når man kørte meget vinterkørsel, så kunne den godt blive rigtig beskidt, og det var svært at åbne. Der er kommet en lille metalplade, der dækker for den, og det er kommet på alle bilerne, både på Ford og på Fiat. Varmesystemet det er det samme. Det er det her dieselfyr, og der er stadigvæk plads til to flasker derinde. Cykelholderen her, det er ikke standard. Den skal man selv sætte på. Holderne er standard og den her cykelholder, der sidder her, det er ikke den, jeg vil placere. Man kan få en Tule Elite i stedet for til fire cykler. Den er noget lækre. Og det er typisk dem, der køber en 481, fordi den er jo kun 599 lang. Det er den her en korte bil og 230 bred. Det er typisk folk, der er to personer. Garagen heromme, jeg havde jeg håbet lidt, at de havde lavet lidt flere løsninger med nogle hylder og alt sådan noget, jeg havde faktisk skrevet til dem, fordi hvis I går ind på vores kanal, den hedder Antons Camping Tips, så kan I prøve at se, at mange af de løsninger, der er nogen, der går og laver, hvor de går og bygger dem en lille smule om, er rigtig fedt, hvad de har lavet herinde i garagen og også inde i køkkenet. Men det er den samme, og 12 volt og 230 volt stik herinde. Ja, varmvandsbeholderen til, til varmt vand, og det er jo så på gas. Varmen kører på diesel, og det andet, det kører på gas herinde er der faktisk sket lidt samme i forhold til med ret og ja, beklædningen og alt det herinde med fordelen, som jeg er meget begejstret for. Jeg synes kvaliteten på Ford... <går> nu kommer der lidt radio, du må hellere skynde lidt spansk radio her. Men jeg synes kvaliteten på ford altså det er den her personbils fornemmelse, man får. Og Fiat kommer jo med helt digital cockpit herinde, eller i hvert fald mulighed for det, hvis du betaler for det. Men uden at det kommer til, at skal man sige, kost ekstra, der er Ford kommet med en kørecomputer, der er rigtig lækker. Og når man starter op, så kan man faktisk ja, se en Benimar inde i bilnokoet. Så det er simpelthen sådan en speciel camper kørecomputer, tror jeg. Og der kan du både køre digitalt med spilometer, og du får meget bedre kørekomputer i forhold til at se, hvor langt du kører på literen og sådan noget. Så det er rigtig lækkert. Stadigvæk med den store radio, altså med den her 10-tommer skærm, hvor at den har et super lækkert at trykke -tryk rundt på, og et rigtig godt bakkamer, når du skal bakke. Og desværre ikke Apple CarPlay, det vil jeg rigtig gerne have. Den har sådan noget Android, så hvis du vil have, har en Android-telefon, så kan du få din maps op på den her. Men vil du have GPS i, så er det bare et tomt -tom lille kort, man sætter i, og så har man en, altså en rigtig, rigtig fin GPS til at køre hele tiden. En af de ting, jeg savner over i Fiat'en, i hvert fald, og det kan godt være, det er mig, der ikke kan finde ud af det, det er, at man kan skrue op og ned for radioen på rattet, og der har du fuld betjening over det hele på rattet her i Ford'en. I Fiat'en, der er i hvert fald, hvad jeg kan se, der skal man skrue op og ned på den her knap, der er over ved radioen. En anden ting, som jeg bliver meget spændt på at se, hvordan de bliver med Fiat, det er, de første Fiat, der kommer, og det er altså sådan det første halvår, hvad vi har hørt, der kommer de uden de her remigardiner. Og det er altså noget af det, de fik styr på her for to år siden. Der havde Ford også lidt problemer, fordi de lavede ny Ford, men i forden, der er ikke nogen ændringer. De kommer standard, når vi snakker Benny meget med de her remigardiner, hvor du kan lukke helt af i hele kabinen. En ting, jeg var lidt efter dem sidste år, det var, at jeg synes, døren ikke var så pæn. Den var med brun, brun beklædning herinde, og jeg synes ikke, det passede til resten af bilen. Det er det lavet om. Det er blevet grå og rigtig, rigtig fint. Affaldsbanden er jeg ikke super vild med. Der skal laves lidt ja, andre løsninger. Man kan lave det, at man laver et lille hak i begge sider og en lille gummibånd, så holder den posen rigtig, rigtig fint. Jeg kunne godt tænke mig en lidt større affaldsband, men det er jo små ting. Det er noget, der kan løses. Det, der er specielt, når man kommer ind i 481'erne, det er, at man bliver sådan en lille smule forskrækket, fordi den er altså kun de her 6 meter, og når man kommer ind, så er der bare enormt masse plads bordet, det er det samme, som det var tidligere. Det er altså mega fedt det her med, at man kan køre bordet op og ned. Så skal man sidde for eksempel med en computer eller sidde og med nogle børn, der skal have bordet lidt længere ned, så kører man det elektrisk op og ned. Og den primære seng, det er jo den, der er heroppe ovenover, som man kan køre helt ned. Og der er til fire sælepladser, altså to foran og to her. Og der er også fire sovepladser, hvor man kører sengen sådan ned i den her højde, hvor man kan sove både ovenover og nedunder. Det, der er specielt ved den, det er, at den har det enormt store køkken, den har en enormt stor badeværelse. Ja, den er bare helt fantastisk. Noget af det, man skal være opmærksom på, hvis man hopper på den her 481, det er skabsplads. Det er klart, at nu er der masser af sideplads, der er masser af køkkenbordsplads. Så der er nogle steder, de bliver nødt til at, begrænse sig, Og det er blandt andet den her garage, som der er i mange autocamper. Den er ikke i den her. Men hvis man vender det rundt og så siger, at det er ikke en normal autocamper, vi kigger på her. Det er en slags van, altså de her kassebiler. Jamen, så synes jeg lige pludselig, at der er masser af plads. Fordi så har du mange andre steder, hvor du kan lægge ting. Så generelt synes jeg, at man får en mega godt velkørende bil, på 6 meter, og så skal man huske, at den er 2,30 meter bred, så den er lige noget bredere, end hvis man tager en vane, som ligger på de her 2,5 meter. Men man kan sagtens komme ind og holde i en bås, fordi den er så kort, altså hvis man kommer rundt i byerne. Hvorimod andre autocamper, når vi kommer over de 6 meter, der stikker man altså ret langt ud og skal finde et sted, hvor bagenden den ende kan stikke ud over noget græs. Det behøver man ikke her. I den anden ende af bilen, der er der igen rigtig, rigtig fint med plads. Godt med lys nedover, masser af aflægningsplads. Og det her Store, jeg kalder det, ja, det store flydende bord, hvor man bare kan vende det rundt. Og der sidder man altså rigtig lækkert, hvis man har to personer og bare gerne vil sidde og for eksempel at se noget fjernsyn. Det er lidt dumt er stadigvæk. Jeg havde håbet, at de har flyttet fjernsynsbeslaget. Det sidder stadigvæk over døren. Dem vil jeg rigtig gerne have flyttet over på den anden væg, men man kan jo ikke få det hele. Og det er noget, vi sagtens skal gøre efterfølgende. Men heromme, og når man kigger den her vej igen, masser af luft og masser af plads. Så har man sådan lidt problemer med klaustrofobi og tænker, at en autocamper den er måske lidt for lille for mig, det kan jeg ikke lide, så skal man i hvert fald lige se den her. 483 det er mere eller mindre den samme bil som den her hvis man kigger på 481 og så siger, at det er den perfekte bil, men jeg har bare brug for at have plads til mine cykler eller have en garage, jamen så skal man lige kigge over på den, der hedder 483, fordi den kan det samme i den her afdeling, men den får så bare en større garage, får det samme badeværelse, men mindre køkken. Og så bliver den 59 cm længere, altså den ryger lige op, eller ja, knap ja, 60 cm længere, fordi den får garagen på. Så det, jeg mange gange spørger folk om, når de kigger på 481, så siger, skal I have cykler med? Så hvis man siger ja, så synes jeg faktisk, det er smartere at tage for fordi så kan man lige så godt have cyklen til at stå indenfor. Og skal man ikke have cykler med, og nogle gange bare køre rundt og bruge den som en personbil, så er 481 klar at foretrække, fordi den er så kort. Som sagt, hvis I gerne vil se alle detaljerne på den bil, så skal I lige ned i beskrivelsen. Så har jeg lavet et link, så I kan køre over på 2021-videoen, hvor jeg har Fuld gennemgang af bilen. Jeg håber, I synes, det var en god video, selvom I ikke fik alle de små detaljer med, men jeg synes bare det ikke rigtig giver mening at tage det ene en gang til. Så kan man lige så godt tage den der fulde gennemgang, jeg har i den anden video.